Ablationsbehandling af atrieflimmeren er en lidt speciel måde at behandle atrieflimmeren på, hvor man fra lysken kan lægge sådan nogle små instrumenter op i hjertet og simpelthen via de instrumenter fjerne de områder i hjertet, som er ansvarlige for, at man overhovedet får atrieflimmeren. Det vi ser her, det er en tredimensionel fremstilling. Det vil sige, at der er både højde og dybde og bredde i det, af det, der hedder det venstre forkammer i hjertet. Vi kan se de instrumenter, som er lagt ind i hjertet. Problemet med at operere hjertet er jo, at der er blod derinde. Og det vil sige, at man kan ikke se igennem blodet, så man kan ikke bruge sådan en almindelig kikkerteknologi, når man skal operere i hjertet. Og der er det her system, hvor man får sådan en tredimensionel fremstilling, i virkeligheden guld værd for os, når vi skal operere. Fordi vi så meget præcist kan se, hvor vi giver operationen henne, og hvordan det, der hedder anatomien, altså opbygningen, er i hjertet. Man kan gøre ablationsbehandling enten med varme, så hedder det radiofrekvensablation, hvor man varmer vævet op til 65-70 grader, og på den måde får en brandskade, en forbrænding af vævet, som bliver til et arvæv. Eller man kan bruge meget stærk kulde, hvor man fryser vævet ned til minus 50-60 grader, og på den led også får en påvirkning af vævet, så der kommer et ar efterfølgende. Og det vi gør, når vi laver ablationsbehandling, det er jo, at vi benytter en viden om, at de fejlimpulser, som giver flimmeren, de kommer næsten altid ud fra de områder, som er overgangsområderne mellem lunge, vene og så resten af det venstre forkammer. Og det er her omkring, vi giver ablationen med henblik på at lave et ar. Fordi sådan et ar, det er elektrisk isolerende. Og det gør, at de områder, som fejlimpulserne kommer fra, det bliver spærret af rent elektrisk i forhold til resten af hjertet. Når vi vælger at bruge ablationsbehandling, så kan der være forskellige grunde til det. En oplagt grund er selvfølgelig, hvis ikke medicinsk behandling har virket godt nok. Altså at du på trods af en medicinsk behandling stadigvæk har problemer med din atrieflimmer. En anden grund er, hvis den medicinske behandling giver for mange bivirkninger, så du er meget generet af det, så kan man også vælge at bruge ablationsbehandling for på den måde så at kunne slippe for medicinen og dermed også for medicinens bivirkninger. Og så er det også mere og mere udviklet i retning af, at hvis man selv har et stort ønske om ablationsbehandling frem for medicinsk behandling, og man i øvrigt ikke fejler noget sådan synderligt ellers, så vil man også kunne tilbyde ablationsbehandling, som man kan sige, det vi kalder for førstevalgsbehandling, altså uden nødvendigvis at have prøvet med medicinsk behandling inden. Og så er der to særlige tilstande, hvor vi også ofte vil tænke på at tilbyde ablationsbehandling. Det ene er, hvis man samtidig med atrieflimmeren også har det, vi kalder for hjertesvigt, altså nedsat pumpekraft i hjertet. Der har vi en del studier efterhånden, der har vist, at hvis man går ind og laver ablationsbehandling, så forbedrer man faktisk fremtidsudsigten, det vi kalder for prognosen, altså udsigten til at undgå indlæggelser og undgå yderligere forværring af hjertesvigt og i sidste ende undgå at dø af sit hjertesvigt, kan man forhindre ved at give ablationsbehandling. Og den anden lidt specielle situation, det er, hvis man relativt for nylig har fået atrieflimmeren, så har vi nogle nye undersøgelser, der viser, at der giver det rigtig god mening at prøve at gøre alt, hvad man kan for at genetablere normal hjerterytme, stabil hjerterytme, altså undgå anfald af atrieflimmeren. Og hvis ikke man kan klare det medicinsk, så gør det med ablationsbehandling. Det kan lyde drastisk at gå ind i hjertet med instrumenter og lave den slags behandling, og et oplagt er det jo at tænke på, om det ikke er farligt. Og der må vi sige, at med den erfaring, vi har i dag, og den rutine, vi har oparbejdet igennem de cirka 20 år, hvor vi har lavet de her behandlinger, så er det et indgreb, en operation, som har meget lav risiko for bivirkninger eller komplikationer, og specielt for alvorlige komplikationer. Her kan vi så se det færdige resultat efter varmebehandlingen, ablationen er gjort, hvor der er varmet rundt om i venstre forkammer. Her områderne, hvor venerne, blodkarrene fra højre lunge kommer tilbage til hjertet, og ligesådan rundt om her, hvor venerne fra den
venstre lunge kommer tilbage til hjertet. Og det vil sige, at når de så, den varme påvirker vævet, så der kommer et ar efterfølgende. Og et arvæv, det isolerer for elektriske impulser. Så når der kommer impulser herudefra, så kan de ikke, når der kommer de her fejlimpulser, som kan starte flimmeren, så kan de ikke komme ind igennem her og påvirke hjerterytmen. Det bliver ligesom herude, så der er dannet en barriere rundt her. Og vi kan se det måske lidt tydeligere endnu, fordi man kan jo meget med computer og med animation her. Hvis vi sådan ligesom prøver at gøre den gennemsigtig, så kan vi se, at der er lavet sådan en cirkel rundt her, som omkranser indmundingen af blodkarrene fra den venstre lunge. Og lige sådan er der lavet en cirkel her, som indkranser indmundingen af blodkarrene fra den højre lunge. Så det er sådan i korte træk, hvad man laver ved en såkaldt ablationsbehandling eller varmebehandling. Nogle kalder det også for en brænding. Det er det ikke. Der kommer ikke røg. Det er en forbrænding, fordi man varmer vævet op til 65-70 grader for at få et arvæv, en spærrelinje, så impulser, der vil kunne starte atrieflimmeren, ikke længere kan komme ind og påvirke hjerterytmen. Virker det godt? Det må vi sige ja til, specielt i den situation, hvor du har periodisk, altså det vi kalder for anfaldsvis eller paroxystisk atrieflimmeren, der kan op imod 85-90%, altså mellem 8 og 9 ud af 10, faktisk helt slippe for problemet med atrieflimmeren efter en ablationsbehandling. Og det er også en effekt, som holder sig over tid, det ved vi fra undersøgelser, vi selv har lavet efter 5 år, og andre har også kigget på det efter 10 år, og det holder sig faktisk rigtig godt selv mange år efter behandlingen. Resultaterne, hvis man har konstant flimmeren som udgangspunkt, altså at det ikke stopper, medmindre man får stød for at få det slået over i en normal rytme, men ellers, og specielt hvis det har stået på konstant i meget lang tid, så er resultaterne gennemgående dårligere. De kan dog fortsat være ganske udmærkede, men man skal nok være en lille smule mere, tænke sig lidt mere om, inden man griber til behandlingen her som alternativ til medicinsk behandling, fordi resultaterne i form af at holde flimmeren væk ikke er helt så gode. Måske ligger cirka det, vi kalder for 10% point lavere, end hvis man har atrieflimmeren periodisk eller til og fra.